Vent lidt. Jeg synes, der ligger noget på bunden. Det er for vildt! Vi vandt! Vi er rige! Vi er ikke bare rige. Vi er helt overdrevet rige! Ja, ligesom de der vrede pengekatte. Ja, vi skal leve ligesom de katte med pengene. Og ingen vil nogensinde kunne det stoppe os! Hvem er det? Det er skattevæsenet! Hvad for et væsen? Skattevæsenet, der indsamler penge fra staten. De sørger for, at alle borgere betaler deres retmæssige skat. Og hvilken skat er det? Tak fordi du spørger, Star. Det er de penge, vi betaler til staten, der finansierer vigtige ting som vejarbejde, brandvæsenet, fødevarekontrollen, skadedyrsbekæmpelse og meget, meget mere. Men jeg vil altså ikke have, at staten lukker mine gyser. Næh, det var da svært nok at få åbnet posen og spist alle chipsene. Slap af. Skattevæsenet tager ikke alle vores penge. De tager kun halvdelen. Halvdelen, Robin? Hvor grådige kan de statstyper være? Hør, selv efter vi har betalt skat, har vi stadig latterligt mange penge tilbage. Glem det! Jeg nægter at betale skatter. Det der skattevæsen er der rent dyrket ondt skat. Jeg synes, vi skal skille os af med det. God idé, Star. Azarat Metrion Sintas. Hvad gjorde du lige, Raven? Jeg har skabt en verden, hvor skattevæsenet ikke findes. Men uden skattevæsenet vil ingen betale skat længere, og så forsvinder alle statens tjenester jo. Fint med mig. Vi har ikke brug for deres tjenester, Robin. Nej, vi bruger vores penge meget bedre, end de dumme statstyper gør. Hvem har lyst til en shoppetur? Fede biler. Jo, se lige den her! Den er fælge og lavet af guld. Elegance! Jetmotoren! Hestekræfter! Den har også et boblebad! Vand! At købe en sportsvogn er totalt spild af penge! Den mister en tredjedel af sin værdi, når vi kører ud fra forhandleren! Og hvad så? Vi har kuffer, der er fuld af penge! Ja, vi bliver alle ligesom en pengekat, baby! Lad os fejre vores nye køb ved at få den til at sige roar! Roar, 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 roar! Åh, ja! Det her bliver for vildt! Jeg tror, den er totalt skadet. Hvem har lavet hulrum midt i vejen? Det er ikke hulrum. Det er slaghuller. Men hvorfor bliver de ikke repareret? Fordi der er ingen, der betaler skat længere. Ingen skatter betyder ingen penge til vejarbejde. Hurtigt, trykkes! Vi skal have slukket branden med det samme. Slap af, mand. Vi ringer dig bare til brandvæsenet. Nummeret, du ringer til, er ikke i brug længere. Ja, de bliver støttet af skattepenge, så brandvæsenet findes jo ikke længere. Det er fint. Branden går i sig selv på et tidspunkt. Al den spænding har virkelig gjort mig ret den sulten. Jeg kender en lækker burgerbar lige herovre. Det lyder godt. Må ikke? Så lad os købe en helikopter og flyve derover. Wow, det var godt nok et godt køb.